Jamen, det er tredje gang, at jeg er med til IFLA her, og jeg synes, det er en stor opgave for Puerto Rico, de skal løse, men jeg synes, de har løst opgaven rigtig, rigtig godt. Jeg har været til nogle sessions, hvor jeg var inde og høre blandt andet om revolutionen i Egypten. Jeg var meget fascineret og var meget skræmt over den voldelige måde, som tingene er foregået på. Nogle ting, som vi ikke har set i dansk fjernsyn, om den brutalitet, der var for at få regeringen til vælte i Egypten. Det var meget stærkt for mig. Her til formiddag har jeg været inde og høre om Bill Gates og Melinda Gates fond, som er en fond, der giver penge til projekter i andre lande, blandt andet, og de giver $1 million. Og der var jeg inde og høre om, hvordan nogle af de penge, der er blevet formidlet til de projekter, at de er blevet formidlet. Og der hørte jeg noget om fra nogen fra Colombia, hvordan de forvandlede dem, og i Argentina og i Guatemala, som jo er lande, som måske ikke er så langt fremme som det danske system. Det har været en rigtig, rigtig stor oplevelse med på IFLA-konferencen. Det har været inspirerende, det har været godt arrangeret, det har været mange forskellige temaer. Man har fået nogle nye trends, man har præsenteret nogle nye løsninger, man har også præsenteret for nogle nye mennesker. Trendsen er der ingen tvivl om, at det er digitalisering, der er i hovedsædet her. Og der har vi set to veje måske, så vi allerede over løsningerne. Men vi er asiaternes måde at gøre det på. Masser af teknologi, masser af platforme. Og europæerne og nordamerikanernes måde, hvor det mere handler om at fylde community center og demokratitankerne ind. Men det har gjort allermest indtryk på mig, faktisk været med nogle egyptere, som har lavet læringscentre, som har været helt fabelagtige, hvor man har fokuseret ikke blot på at lave viden, men også at lave community center. I virkeligheden at lave begge dele. Så det har været fascinerende at være afsted. Det kan godt anbefales.